Så, nu begynder det igen. De satans smøgunger. Jeg slår mig ihjel. Stille skrubsak. Mormor vil ikke have det støjer. Så. Nej. Så skrubsak. Nu skal du så ordentligt ud. Jo, du skal. Mormor, lugter. Lad nu være, skrubsak. Mormor, lugter. Nej, mormor er sød. Hun har jo en gave til os. Ejendommen betaler jo for at have en viseværk. Ej, hvad gave? Jo, vi gør. Jeg må tale med ham. Det kan ikke vente et sekund. Goddag, mormor. Hvad? Goddag, søde. Du kan tro, jeg har en morsom gave til jer. Hvor er min lille skrubsak? Her er din Lida. Jo, men gaven er til jer begge to. Det er viseverden. Nå, der er de. Skal de ikke passe deres arbejde? Ida, hent lige skrubsak, så er du sød. Nej, hov. De skal aldeles ikke påstå, at de står midt i det. Det er mig, der står midt i det. Drypper det måske ned fra loftet i deres lejlighed? Nej, skrubsak, vi har ikke engang fået gaven endnu. Mamma bliver sur på os. Nej, den er til os begge to. Ida, pakker du gaven op? I har jo slet ikke fået den endnu. Men det ser jeg også. Men skrubsak pakker den bare op alligevel. Nej, nu skal du ikke skyde skylden på din egen lillebror. Jeg så jo selv, at du røg papiret i stykker. Pas du hellere på, at bullermanden ikke kommer. Bullermanden findes slet ikke. Hvad siger du? Bullermanden er overalt. Han ser alt og hører alt. Ham kan du ikke skjule noget for. Han bor herinde i skorstenen. Så kan det heller ikke se noget. Han ved alt, hvad der sker. Hele vejen, helt nede fra kælderen og helt op til loftet. Lige så langt skorstenen er. Og han spiser de uartige børn. Det var altså skrubsak. Ida, jeg så det jo selv. Når du opfører dig sådan, har du slet ikke fortjent at få gaven. Så bliver jeg nødt til at give den til skrubsak. Men mormor! Se, hvor er den vidunderlig. Ja, det er den knap, når den skal sige noget. Ja, hør den kører. Ja, og den, når den skal bevæge sig. Er min lille englebasse sulten? Ja. Ja, så går jeg ud og smører os noget frokost. Ida! Ida! Kommer du ikke og ser den sjove bamse? Den er dum og grim. Nå, synes du det? Ja, så var det jo godt, at det var skrubsak, der fik den. Englebasse.
Bamse. Skal vi ikke vise en fin Bamse, Bullermanden? Ja. Han kan jo så godt de små søde børn. Kom så sætter vi den her. Kom, så går vi. Her, så går vi ned i kælderen. Bullermanden. Bange for Bullermanden, vel? Nej. Det er nok bedst, du går forrest. Så skal Bullermanden bedre se din Bamse. Bullermanden. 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 Kom der, Bullermanden. Bullermanden. Skrubsak, han er slet ikke derinde. Se, han er gået sin vej. Jamen, jeg skulle se min Bamse. Jeg følger da bare efter fodsporene. Bullermanden ved godt, det ikke var mig, der var uartig. Ja. Og det gør da ikke noget, de uartige børn bliver spist, vel? Nej. Så må I være helt stille. Bullermanden er lige deroppe. Bullermanden. Nej, se nu her. Nej. Og her. Ej, det er så også galt. Sådan noget svineri. Hvad skal han også rende og svine sådan for? Ej, nu skal jeg begynde helt forfra. Og så lige op til frokost. Han kan da også bare holde sig til sin gråsten, kan han. Og nu skal jeg dele mig også ordne ham. Det er Bullermanden. Nej, det er en dame, der er sur over, at Bullermanden er gået ud af skorstenen. Nu vil hun gå ned og sætte ham ind på plads igen. Bullermanden. Nej, din idiot! Mamma bliver sur på dig! Ej, altså se lige her. Mit vaske for sådan noget svineri. Jeg kender ikke noget til det. Nå, din egen små fede unge. Hvad er det mine børn, du kalder fede? Hvad bilder du dig ind? Jeg elsker små fede unge. Min Bamse. Skrubsak. Er du fed? Der var mit Bamse. Vil du gerne ned til en fin Bamse? Ja. Okay. Ja.
Ja, du kommer ned til den nu. Lille Ida, hvad er der dog sket? Man vil også selv ned i skorstenen. Jamen, lille barn dog, hvad er det dog, du siger? Og så tog han ham. Ja, huske, tak og lov. Min lille skrubsak. Skrubsak! Skrubsak! Ja, så er jeg her igen, hvis de tillader. Nu igen. Synes I ikke, der har været ulykker nok i dag, herr Bullermand?